alle sammen, og velkommen til den her video. Det her er altså ridelejr del 1, og jeg skal på Søborgård ridelejr sammen med Olivia og Mathilde. Jeg har altså allerede taget det tøj på, jeg skal have på, og Mathildes mor kommer ved 9-tiden og henter mig og Olivia. Så. Det her er altså alt mit bagage. Der har jeg mine rideting. Der har jeg mit almindelige tøj, og her har jeg min dyne og pude. Okay, så vi er lige reddet. Vi nåede ikke lige at filme, da vi kom herhen, fordi det hele gik lidt hurtigt, og vi skulle lige sadle op og redde. Men jeg har altså fået Diva, og Diva er mega sød. Okay, så det her er Diva, og jeg er mega glad for hende. Jeg fik en lidt friskere hest end de andre, så jeg skulle ride sådan i min egen række, men hun var mega sød. Vi er altså bare lige gået udenfor og har skiftet ud til vores almindelige sko. Og så vil vi bare springe lidt kæphest indtil at vi skal spise frokost. Okay, så vi valgte egentlig bare at hoppe, fordi der var lige nogen, der kom hen til kæphestspringene. Så nu hopper vi egentlig bare. Så vi valgte egentlig bare at hoppe, fordi der var nogen, der kom hen på kæphestspringene. Der er sådan 3 rigtig store trampoliner. Så er vi lige gået ind i stallen igen, og jeg står egentlig bare lidt ved siden Diva, og så hygger vi bare lidt. Og så har vi lige skiftet sådan bare t-shirt, fordi det blev lidt varmt med tøj. Og her på Søborgård, der er der også høns og killinger og får, så er der sådan virkelig mange dyr. Men jeg viser også bare lige, hvilke heste pigerne har. Nå. Så jeg har Prins, han sover lige nu, bare lige. Og Prins er meget høj. Ja, han er en af de største, han skal også have ekstra meget mad. Yeah. Og så herover har jeg bare mine ting. Og her har man nogle striller, man skal bruge. Man må også bruge sin egen, men så skal de være vasket, som mine er. Men jeg har ikke taget dem herned. Og så er hovedsædet pretty. Okay, så Maddie, hun er lige gået hen til kattene. Men det her... Hun rider altså på smukke starer. Og jeg synes i hvert fald også, Prins er virkelig pæn. Men lige Prins har ikke nogen gamasjer Nej, men jeg ved ikke hvorfor. til spring. Du kan bare spørge dem. Men så som sagt har jeg jo smukke søde Diva. Og jeg har de her gamasjer og det her hovedtøj. Og som sagt, så bruger jeg også bare deres striller lidt. Og så kommer jeg også til at bruge lidt mine. Jeg har det Og jeg lige har det meget godt. Er vi egentlig bare på vej hen til at spise frokost. Og vi skulle sådan have vores egen glas med. Så har vi lige spist, og vi fik noget pasta og noget brød og lidt Så forskelligt. Maddie, der er sådan 6 katte. Hun vil godt lige finde en kat. Men når de sover, må man ikke sådan... sige hej til dem. Wow, der ligger en kat. Så vi kan egentlig bare gå over og springe over de der kæphestspring. Okay, nu gynger Olli og Maddie. Så nu er vi lige gået hen til hestene. Jeg står lige ved Diva. Men altså, sorry, det her er måske en kedelig video, men det er fordi, at vi lige skulle falde sådan til. Og så i morgen kan jeg godt sige, der filmer jeg med GoPro, og så skal jeg nok også lægge det op. Okay, så er vi lige gået ind til hestestallen. Og det her, altså, I kan ikke se, prøv lige at nappe mig. Den er kæmpe stor. Altså, dens hoved, ikke også sådan et større. Altså, ja. Kæmpe stor. Prøv at tænke på, hvordan man Okay, så vi har lige været ude og lave Pony Games, og jeg redde en Diva, og Diva, hun var ikke så god. Hun sparkede mig også lige inden, men ja, ellers... Okay, så der sidder Maddie, og også gå ind og følge hende. Hun hedder Mathildes Hesteverden. Og Nej, jeg hedder Mathilde 022. ja, men engang hed hun der er Mathildes træning i Hesteverden. dag, men jeg Og kommer Olli ikke til træning. hedder Olivias Hesteverden, Jeg kommer ikke og til hun træning i hedder dag, Nikita Asai. Ja. Bare så Nikita og sig uden mellemrum. Så kører Så nu mig, Nikita, Maddie og Olli, vi striler nogle Shetlanderheste, og den her er lige blevet tilredet, og den er ikke tilredet. Den er altså, den er sindssyg. Ja, men ja. Jeg kan godt forstå, hvorfor Og også tjek mine shorts, fordi jeg lægger nogle videoer op. Ikke fra sådan den her ridelejr, men for noget tid siden, fordi sådan, jeg har jo lige startet min YouTube-kanal, så der kommer lige nogle nye videoer. Okay, så Maddie er lige i gang med at rense de der babyhår. Det er sygt cute. Okay, nu er vi ude at trække hestene, eller Shetlandsvarnierne. Okay, og nu skal vi lige hurtigt prøve. Ja. Det går meget godt. De er sådan begge to æder. Okay, nu skal Olli og Maddie prøve at løbe med den her lille... Er den ikke sød? Den er lige med græs. Ja, den spiser meget græs. I må ikke galopere. Den der ser bare vild ud. Det bliver faktisk jeg har lige nakket hendes til. Så Olli har lige løbet med den der hvide hest, og Maddie står der. Man kan jo bare gå op på den. Olli, hvad vil du sige til din YouTube-video? Hej alle sammen. Ej, du skal ikke galopere.
Se en hest være så sur. Okay, nu skal vi så lige hente vores glas og sådan noget, fordi nu skal vi til aftensmad. Så vi blev ikke færdige med pyramiden. Ja, så det gør vi lige bagefter, men jeg har heller ikke lige fået sat det. Så vi har lige været ude at hoppe, og så sagde vi lige godnat til hestene, men nu lægger... Min hest var der ikke. Ja, nu lægger mig og lige egentlig bare og chiller lidt. Okay, så nu har vi altså lige været over sådan til nattøj på og sådan noget. Og nu, så tænker jeg egentlig bare at afslutte videoen nu. Og så i morgen kommer der også en ridlejr del 2, hvor jeg også kommer til at filme noget. Så tak fordi I så med.